venstre. Ja, hold den nede. Du skal holde den nede. Jeg kommer også. Google-spil der. Det der man ikke har internet. Nå, 7-0 stadig. Oh fuck, det er så godt. What the hell, man? What is this shit? Lidt. Tror jeg lidt. Whoa. You've got gas moving in. What the fuck? Fuck that. What the fuck, man? Yeah. Nej. You've got a loadout drop inbound. Requesting recon above. Back. Hostiles establishing SAM turret. Back, fuck. Greedy. We've got 10 squads active in the Yo. Yo. Ja. Hvad? Hvad så, Pelle? What's up? Ja. Ja, what's up? No. Nej, det er Eskil. Nej, det er Jesper.
det er den samme person. Selvfølgelig White Jensen. Det er det dummeste, hun har gjort. Hvad siger du? Det var det dummeste, jeg nogensinde har gjort, det der. Ja, Jesper. Til, eller hvad? Så er du bare til spil, Jesper. Jeg sagde det til Matti, og de vil tage. Jalla mindre er meget der. Han er jo bedre end Mbappé. Og det er hver gang jeg siger det, man skulle bare have lagt sin høj. Ja, man skulle bare have lagt en basic. Man skulle bare have givet alt, hvad man har. Ja, hver gang, så har man ikke så meget tilbage, når man taber. Men ja. Hvad? Eller har du prøvet den der Cars Up 92? Jeg kunne det sige, meget lavt. Du kan jo slå op for mig. Prøv lige at sige det igen. Har du prøvet den der Carsback 92? Nej, jeg har prøvet den, der hedder PP99. Jamen den der er lige under Jacko, det er jo den nye meta. Fordi Ja, den du bruger nu. ja, det er fordi den har en højere TTK end Jacko. Men det er hvorfor din mikrofon er meget lav, Jesper. Jeg ved ikke hvorfor. Ja, det ved jeg ikke nok, fordi du ikke har skruet op for mig. Nej, men det er den eneste, der laver dem alle sammen. Men du kan jo skrue op for mig. Hvordan? Ja, inde på Discorden. Jeg trykker på din navn. Det du... Oh my god. Jeg bliver nødt til at skrue helt op, fordi du visker. Prøv at sige noget. Ja, den der SMG, der er lige under Jacko. Ja, den der med, der starter med K. Ja. Ja, hvad er der med den? Ja, den har bare en højere TTK end Jacko og PP, og har en højere fire rate. Ja, men jeg bruger en anden en. Hvad bruger Jesper. du bruger? Kan du huske Max 3? Bruger du den der Ja, Swags? hvis du har der sok på, ikke? Så kan du putte fire rate op, så får den 1200 eller 1300 fire rate. Buy station prices. Got an extra valuable opportunity here. Brandvarmt. Don't miss your shot. Enemy soldier incoming. Jesper, Ja, Get ready. du skal snart lave din research. skal jeg snart lave min research. Ja, hvordan man laver alle easter egg i Castle. Hvorfor er det mig, der skal gøre det? Fordi du er god til at sådan noget der. Jeg er god til at huske, eller hvad? Ja. Jeg ved ikke om... Jeg kan nogle af dem, men jeg kan ikke alle. Men Jesper. Eskild, Mates are in the safe Hvad er zone. det? Gas is moving. du kan lave sådan noget, så du får med nemme headshots nu. Nemme headshots. Ja, hvis du var til Er ikke det der, hvor man spiller kun i round 10, men man stadig man kun spiller i round 10. Men der kommer flere og flere Det er ikke- zombier. Enemy UAV. Jamen, så skal du lave sådan noget, hvor du skyder nogle lamper, så der spawner sådan nogle zombies fra en challenge, ikke? Så må du bare ikke dræbe dem det sted. Men så hver gang du dræber en, der bliver ved med at spawne sig, ikke? Så kan du bare, når du samler dem, så kan du kaste ild. Så tæller det som headshots med det våben, du har fremme. Hvad? Nå, det Jeg gjorde det i går der... med sniper, så kom jeg op på 300 på, jeg gjorde det lige lidt. Requesting recon flyover. Man kan også, Jesper, Hvad er det? man skal servere drinks til zombierne. Nå, det har jeg faktisk ikke. Ja, så kan du få den der pearl der, ikke? Og hvis du har, og så er der en vis person, den der på Steam House-kanal, så får du op der. Den er okay, hvis du har den pearl på.
kan du sidde sådan et sted, hvor zombies kommer et sted, så kan du være der til... Enemies are dropping into the jeg er area. nødt til at tale med ham, du jo. Nå. Var det hvor? Ja, jeg er bare lige inde i en kamp. Er du allerede level 25 i den nye, du? Men du var hurtigere, når du er nede i bunden, jo. No one behind. Slap af i det. Ja, så du er en tryharder jo. Hvorfor jeg tror jeg er der? Ja, så godt, du er level 25 allerede. Jeg spillede bare, jeg stod op i 15 for at du kunne få perks, så det gad jeg stadig ikke med Warzone uden at have perks på. Jesper, glæder dig til, du kommer til Sneak. Master. Jamen sådan noget. Hver level skal du have mere med XP. Jeg Så prøv at glæder forestille, når du er level 200, så skal du sådan noget 200.000 XP eller sådan noget, bare for at jeg tror, det er sådan, at du skal have 50 millioner, når du er i Prestige Master, for at komme i Prestige C2. Ja, det var lidt ved 2. Jeg glæder mig allerede, Palle. Ja. Ja, og jeg, i Zombies, jeg har fået 23.000 med min PC. Jeg prøver at se at komme op på 100.000 med. Altså dem jeg spiller med, de er fandme tryhard lige nu. Jeg spiller med dem 3 runder i streg, Palle. Still operational in the AO. Så vi kan carry det. Nej, jeg har også 6 Still have kills jo. squad mates outside the safe. Nå. Hvad var det for sigte, du brugte? Jeg bruger det der. Sæt i det XM. Enemies dropping into the AO. Jamen det er den du får i det. Skal jeg lige stille dig på? Hvad siger du? Du skal have XM for, eller have et gun i et vist level, for at du bruger det. Hvad er det virkelig? Og hvad er sigte? Palle han kan svare dig på det. Hvad snakker du om? Du er sigte XM for. In the war zone. Stay alert. Nå. You got 4 remaining. Stay sharp. Det er bare, den hedder et eller andet, det er bare en, der, jeg ved ikke, den giver i hvert fald 3x eller sådan noget igen. Jeg kan ikke synes, det er præcis det her. Your location. Move like you mean it. At den der hedder Accurate Spot In the area. Ultra Hollow. Det giver i hvert fald 3x. Så jeg tror, at den får den på, der er kun en, der er en af dem, der giver 3x. Watch the skies. Det er den så. Ja. Alle de andre, det er bare precision side picture. Enemy UAV overhead. Ja, okay, den er også 3x, men den giver også det ved jeg ikke også, This is for keeps. Kom nu! All stations. Hehe, Palle. Detected at this time. Areas clear. Jesper, Ja, jeg har også det der research, man kan, ikke? Det er Yes, sir. zombies, det der perks, som du kan research perksene. Der har jeg researchet alt. fair. Altså... De klarer den da meget godt med en teammate, Palle. Jeg ved ikke en PC. Så du ikke min stream? Så du ikke lige at dræbe de 2 sidste? Nej, jeg så da du tog, jeg står hej, og så så at du åbnede den der key, at du tog det der lootout case der på taget der. Og så tog du den der XM4, som du ikke engang har i guld endnu. Nej, men jeg spiller jo ikke multiplayer, din... Nej, men du kan også få et guld i Warzone, der er også Ja, mange men kammer, det er sådan noget, der skal man have den der bounty for at få den. Nå, du kan ikke bare trade, står du ikke bare med 100 kills? Jamen, for at få den i guld, der skal du have 5 kills, imens det er dig, der er most wanted target, og det er kun i Warzone, du vil få den der, hvor du tager den der most Nej, jeg wanted. skal vente til den gamle map kommer. Skal du være med, Pelle? Nu er Jones jo med. Ja, jeg spiller ikke Warzone.